Hej så alle sammen, i dag skal jeg lave sådan en sjov video med sådan nogle her sko, rullesko, som jeg har haft i et stykke tid, men jeg har ikke rigtig fået brugt dem endnu, særlig meget. Og jeg har øvet mig et stykke tid herinde i stuen, så vil jeg bare lige filme en smule. Så vil jeg lige starte den. Så lad os gå ind i stuen. Der har jeg ikke lige regnet med det. Okay, der er en simpel en her. Først går jeg helt tilbage, hvor jeg kan. Se om jeg kan rulle herhen af. Og sådan er det. Det er meget svært med det. Okay, vi prøver. 1, 2, 3. Jeg glæder mig til finalen. Jeg glæder mig til ja! Det er så godt med det her. Altså, helt sikkert. Sådan gør nu prøver vi lige at sådan jeg kan ikke se mig, det er lidt ærgerligt. Jeg tager en lille lys. Ja, så prøver vi lige sgu da at gøre det igen, men så prøver vi at holde den oppe, så vi kan måske se mine sko. Så jeg prøver at holde den oppe. Så prøver vi sgu da bare. Let's go! Næste semifinalist brugte ventetiden. Prøv lige en til. Den næste deltager. Sidste deltager, det er Ret tæt på. Og Alex, han er... Prøv igen med noget andet sådan her. Tag godt imod Alex for anden gang. Værsgo. Her gik det meget fint. Prøv med, mens jeg sådan, hvad kalder man det, holder den med mine hænder. Okay. 3, 2. Det er fint. Vi filmer mit ansigt. Jeg skal lige klø mig. Let's go. Det er faktisk det, jeg synes, det bider allermest, så gør allermest for mig. Jeg synes, at hele visuelt det starter lidt. Louis, kig mig. Louis, husk at abonnere, subscribe, like og kommentere. Som Louis han sagde før. Abonner, like, kommenter, dislike, whatever. Jeg sagde det dislike, men whatever. Og så siger jeg bare tak fordi I så med, og alt det der som jeg lige sagde før.